en helt revolutionær begivenhed, som ganske havde forandret de før så mismodige og nedslåede disciple til nogle sejrsikre og frimodige vidner om den levende Jesus. Det betyder, at den kristne kirke blev til, og gennem nu snart 2.000 år har der været millioner af mennesker verden over, som har sagt og vidnet om, at Jesus lever. Den kristne kirkes eksistens kan ganske enkelt ikke forklares uden Jesu opstandelse fra de døde. Jeg er blevet frelst ved Jesu død og opstandelse, så uden hans opstandelse ville jeg ikke have noget evangelium, ingen levende Kristus, ingen frelser at tale med dig om. Så derfor er selve tilstedeværelsen af den kristne menighed, der består af alle troende, så det andet store bevis på opstandelsens virkelighed. Læg mærke til, at der her i 1. Korintherbrev kapitel 15, vers 3b siges, at Kristus døde for vores synder efter skrifterne, og en videre i vers 4, at han blev begravet, at han opstod på tredje dagen efter skrifterne. Hvad er det for nogle skrifter, det drejer sig om her? Jo, det er det gamle testamentets skrifter. Jeg kunne godt have tænkt mig, at jeg havde været sammen med Paulus, da han ankom til Europa og tog til Filippi, Thessalonika og videre til Athen og over til Korinth. Jeg tror, at han havde en pergamentrulle med sig, som har indeholdt det gamle testamentets skrifter. Og jeg kan også godt forestille mig, at jøderne i den synagoge, han trådte ind i, for at tale om Jesu død og opstandelse, har sagt til ham, at det står der ikke noget om i vores skrifter. Paulus ville så slå op i, eller hvordan man nu ruller en bogrulle ud, i 1. Mosebog, og der så begyndte med at læse beretningen om Abraham, der skal sætte ofre sin egen søn Isak, og om hvordan han på en måde fik ham tilbage igen fra døden. Sådan vil Paulus nu sige, sparede Gud ikke sin egen søn, men gav ham hen for os alle. Og vil han så ikke kunne skænke os alt med ham? Jo. Sådan skrev Paulus i Romerbrevet 8, vers 32. Han vil derefter vende sig til hele det mosaiske lovkompleks med alle dets offerbestemmelser og de fem typer af offringer, som der er foreskrevet, og vise dem, hvordan de alle taler om Kristus, om den store forsoningsdag med de to geder, som er et billede på Kristi død og på hans opstandelse. Også Jonasbogens beretninger vidner om Jesu død og opstandelse. Han ville derefter så vende sig til salme 22 og salme 16. Han ville vise dem profeten Esajas udsagn i kapitel 25 og kapitel 53. Og der udpeger stedet, hvor det i vers 5 og 6 står, men han blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores synder. Han blev straffet, for at vi kunne få fred. Ved hans sår blev vi helbredt. Vi flakkede alle om som får. Vi vendte os hver sin vej. Men Herren lod al vores skyld ramme ham. Og på den måde har Paulus altså kunnet vise jøderne i synagogerne, at Jesus som Messias skulle lide og dø for deres synders skyld, og at han skulle opstå fra døden igen. Forventningerne i det gamle testamente handler nemlig ikke bare om de nære og jordiske ting, men også om de kommende og himmelske. Der er nogen, som siger, at de ikke tror på en siden- eller herefter-religion, for de ønsker et her- og nu-religiøst tilbud. Men hertil kan jeg kun sige, at vi har at gøre med både og tro, nemlig et her- og nu-tro og en sidenhen-tro i kristendommen. Nu vender Paulus sig så her i 1. Korintherbrev, kapitel 15, til det andet bevis for opstandelsen fra de døde. Han opregner her et antal vidner på, at Jesus er opstået fra de døde og på, at han lever. Enhver undersøgelsesdommer vil nok ønske at have lige så mange vidner, som Paulus her kan henvise til opklaringen af en given sag og til at belyse flest mulige omstændigheder ved den. Paulus opregner her en hel række vidner, hvis vidnesbyrd man kan få lov til at høre. Vers 5. At han blev set af Kefas, og dernæst af de 12. Han nævner først apostlen Peter,
for hvem Jesus åbenbarede sig helt personligt, jævnfør beretningen i Johannes 21. Han blev derefter set af de 12, hedder det her. Selve udtrykket er bare en betegnelse for hans disciple. Strengt taget var der jo kun 11 tilbage efter Judas' selvmord. Men lægger jo så Paulus til, eller også Matthias, som havde mødt Jesus som den opstandende, så er der stadigvæk tale om de 12. Vers 6. Dernæst blev han set over 500 brødre på én gang. De fleste af dem er endnu i live, men nogen er sovet hen. Jesus var blevet set over 500 mænd på én gang, og jeg tror, at det har fundet sted oppe ved Galileasøen. Jesus havde jo sagt til dem i Matthæus 26, at han ville mødes med dem i Galilea. Men efter at jeg opstod, går jeg i forvejen for jer til Galilea, læser vi der i vers 32. Så jeg tror, at mange af hans tro efterfølgere var taget op til Galilea for at møde ham der. Også i kapitel 28, vers 7, gentager han det efter sin opstandelse. Jesus sagde til dem, frygt ikke, men gå hen og sig til mine brødre, at de skal gå til Galilea, der skal de se mig. Da alle disse mennesker er draget op til Galilea, har det sikkert vagt opsigt, og nogen har nok også spurgt dem, om det nu var på vej hjem efter skuffelsen over, at Jesus var død. Men alle som en har de sikkert svaret, nej da, vi er på vej til Galilea for at møde ham der. Og så er skaren sikkert vokset på vejen derop. Der var i hvert fald over 500, som mødte ham der og så ham. Vers 7-8 i 1. Korintherbog kapitel 15. Dernæst blev han set af Jakob, siden af alle apostlerne. Men sidst af alle blev han også set af et misfoster som mig. Han blev set af Jakob, formentlig et helt privat møde, siden han nævnes specielt. Igen blev han set af alle apostlene og endelig til sidst også af Paulus. Så kære ven, det er nu meget værd at diskutere med et menneske, som har set ham, ikke sandt? Vers 9-10. For jeg er den ringeste af apostlene, ikke værdig til at kaldes apostel, fordi jeg har forfulgt Guds kirke. Men af Guds nåde er jeg, hvad jeg er, og hans nåde mod mig har ikke været forgæves. Jeg har arbejdet mere end nogen af dem, det vil sige ikke jeg, men Guds nåde, som har været med mig. Paulus kalder her sig selv for den ringeste af apostlerne. Han er meget ydmyg her, men jeg tror, at hans udsagn kommer fra hjertet. Han betragter sig selv som den værste af alle syndere, fordi han er forfulgt Guds kirke. Men nu er han nok også blevet den hårdest arbejdende for Guds kirke, vel at mærke ikke i egen kraft, men i kraft af den nåde, som er blevet ham til del. Vers 11. Men hvad enten det nu er mig eller de andre, sådan prædiker vi, og sådan kom I til tro. Han siger her, at det netop var det budskab, som han forkyndte for dem, der førte dem til tro, og ikke ham selv. Altså budskabet om Jesu død opstandelse, og ikke ved noget som helst andet. Fornægtes nogle af disse grundsandheder, har de ingen ret til at kalde sig kristne. Det er så betydningsfuldt og så kritisk en sag, at vi nu skal give os tid til nøje at overveje og understrege indholdet af den. Hvad er evangeliet? Det er de gode nyheder om, at Kristus døde, blev begravet og oprejst fra de døde på tredje dagen. Han forsvandt ikke sporløst ud i det blå, nej, han blev oprejst fra de døde. Graven er tom, og Jesus Kristus lever i dag. Det er de historiske facts. Evangeliet er ikke en teori, ikke en idé, ikke en religion. Evangeliet består af objektive facts, og det er det evangelium, Paulus prædiker. Han ikke taler om en subjektiv erfaring, som kun Paulus havde, nej, han taler om facts. Det siges også i vers 1, at korinterne havde modtaget det, og i vers 11, at de troede det. Vers 1. Brødre, jeg vil gøre jer bekendt med det evangelium, som jeg har forkyndt for jer, det som I også har taget imod, og som I også står i. Og i vers 11. Hvad enten det nu er mig eller de andre, sådan prædiker vi, og sådan kom I til tro. Hvad menes der med, at de havde taget imod Kristus?
I Johannes evangeliet 1, fra vers 11-13, siges det os: Han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham, men alle dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn, dem, der tror på hans navn. De er ikke født af blod, ikke af kødsvilje, ikke af mandsvilje, men af Gud. At modtage Kristus er her at tro på hans navn. Og i det første vers af kapitel 15 siger Paulus det sådan: Brødre, jeg vil gøre jer bekendt med det evangelium, som jeg har forkyndt jer, og det, som I har taget imod, og som I også står i. Altså er det at komme til tro på Jesus det samme som at tage imod ham og med ordet om ham. Korintherne var ved ordet om ham kommet i levende forbindelse med ham. Og jeg kan ikke lade være med at spørge dig: hvor står du i dag? I det andet vers her i 1. Korintherbrev, kapitel 15, siges det: og som I også frelses ved. Evangeliet kan ikke virke til frelse, hvis det så at sige kun når til hovedet, til vores viden. Det består nemlig ikke bare af en samling kendsgerninger. Det drejer sig om en person. Om ham, den ene eneste, som evangeliet handler om. Han, som alene formår at frelse. Det er ikke din glæde over Jesus, der frelser dig. Det er ikke dit håb til ham, der frelser dig. Men det er ham, til hvem du har sat din lid, der frelser dig. Det er Jesus, der frelser dig. Det er ret forstået ikke engang din tro på ham, der frelser dig. Den er blot et instrument. Nej, det er Jesus Kristus selv, der frelser dig. Det er hans blod og hans fortjeneste, der har gjort det muligt. Evangeliet var blevet prædiket for korinterne, og Paulus kunne sige i vers 1 her: Jeg har forkyndt jer det, som I også har taget imod, og som I også står i, og som I også frelses ved, hvis I da holder fast ved det ord, hvormed jeg forkyndte jer det, ellers var det til ingen nytte, I kom til tro. Altså, hvis I ellers holder fast ved det, får han til her. Det vigtige her er genstanden for troen, nemlig på hvem du tror. Tror du på den frelser, som døde, blev begravet og opstod igen fra graven, så er du frelst. Må Gud velsigne dig.